Ved du godt, at i magasinet, gennem magasinet og det forum, som der har du en mulighed for at skrive op til 25 artikler på et år. En artikel er, hvad du selv definerer, der er en artikel. Det er dog ikke en reklame, men en artikel kunne være nogle tips fra din side af. Det kunne være en artikel om et emne, du brænder for at dele med nogen. 25 af slagsen må du levere gennem et år. Og for hver artikel, som du leverer, der kommer artiklen på hjemmesiden. Vi bringer den på Facebook, vi bringer den på LinkedIn. Du får også på hver artikel et link til din hjemmeside, og der kommer et billede i af dig, eller et billede, som du finder relevant for din artikel. Så du har alle tiders chance for at komme ud og fortælle hele verden om, hvad du kan og hvad du ved noget om. Det du også kan, hvis du har det, der hedder en Medipakke, det er, at så har du de 25 artikler, som du kan skrive og dele ud gennem et år. Og så har du også muligheden for at være med i det, vi kalder for VSS-netværket. Det står for vækst, succes og salg gennem videndeling, sparring og spejling. Det er hele essensen af det netværk, som lever og ånder igennem Gratis Magasin. I netværket der har du mulighed for at komme i kontakt med en masse andre, der også sidder i det her netværk. Du har mulighed for at adgang til at få del i deres viden, samarbejde med dem, netværke med dem. I bliver hinandens ambassadører, jo større kendskab I får til hinanden. Og af fordelen, når man sidder i VSS-netværket, er det jo blandt andet, at du kan deltage i det årlige event, der kommer. Vi introducerer det den 27. november til næste år. Og du har også den mulighed, at når vi har julebusiness eller laver andre spændende ting, så er det dig, der ved det først.